fedt at lave stand-up, når alle bare sidder og stemmer imens. Det er fedt. I kan ikke stemme på mig, så jeg kan lige så godt pakke det lort i lommen igen. Det er ikke... Eller havde jeg reddet det her rundt, det er helt sikkert, men det bliver ikke til en skid. Der er også mange, der tror, man er farlig, fordi man er skaldet. Som om, at fordi du har en glat pande, så kan du slås. Hvad fanden i helvede er det for noget? Jeg har aldrig kunne slås. Jeg startede en gang efter det her med Will Smith, der han lige klaskede Chris Rock ind. Så tænkte jeg, så starter jeg også til selvforsvar, for jeg ved ikke, hvornår publikum går mokken der. Så havde jeg en dag Krav Maga. Første og sidste gang. Jeg ved ikke, om nogen, der kender det. En israelsk kampsport. Prøv at høre, min træner, 100 kilo større end mig. Så siger han sådan her, det her, det er kampstilling. Så tager man begge hænder i vejret. Så kan man sige til folk, jeg vil ikke noget. Så kan man lige tage et skridt tilbage. Og hvis de så går hen imod dig, så er du mandskald. Jeg siger, jeg tror kraftedeme med dit overfald, det der. Det har ikke en skid med selvforsvar at gøre. Så er det noget af det mest sindssygt, jeg nogensinde har hørt. Hvad snakker du om, mand? Så begynder han at forklare, jo, det er ligesom med babyer. Tidligere her, der kommer der bare en pande ud. Det er sådan, ja. Du hører ikke at bruge flere anekdoter. Jeg fattede det godt første gang, din psykopat. Så stod jeg og tænkte, ikke klap, nej, der er ikke tid, jeg har satan travlt også. Og der er sådan en ur her, jeg kan, det tigger og kigger på mig, satan, det kigger på mig. Og, det er helt væk. Prøv at, jeg stod og tænkte, det er ikke kun mig, der tænker det her, det er helt, altså. Så kiggede jeg til venstre, og så stod der to i klassen. Jeg vil ikke noget. Jeg vil heller ikke noget. Og de er bare i gang med at øve. Jeg vil ikke noget, prøv, hvad er det for en sindssyg ting? Hvad så, hvis vi er to, der kan kræfte magar herinde? Vi bliver sgu da helt det der konflikt optrappende af helvede til, er det ikke det? Går vi ind i hinanden i byen? Høj, undskyld, jeg vil ikke noget. Nej, jeg vil heller ikke noget. Så.